Hermes drenge fra Hermes, og det er Kasper, Hannibal, Isak og August, der svømmer her. På bane nummer 2 er det fra Vestegns Akvateam, Mathias, Bjørn, Victor, Benjamin, der svømmer. På bane 3 er det Vejle Svømmeklub. Stensson med Markus, Oliver, Mathias og Mathias. På bane 4 er det Svømteam Odense med Frederik, Asger, Magnus og Christian. På bane 5 er det Kvik-drenge med Victor, Oliver, Jakob og Markus. På bane 6 er det Kødrenge med Morten, Mathias, Rasmus og Lasse. Og på bane 7 er AGF Svømme. Afdeling med Bo, Gustav, Jesper og Jonathan. På bane 8 er det startfællesskab med det svømme. Der har Martin, Jens, Jonathan og Alexander i vandet. Og her er det på bane 8. LF drenge, der vender først i 56-96. En fantastisk udlæg. Efterfulgt af en skud på 57-32. Det er Frederik. Tæt op, jeg tror, ja, det er stadigvæk bane 8 på 1.28. Lad os se, hvad der sker på hjemsvømningen her. Ja, jeg tror, det er stor dreng, der vender først efter mange 25 meter. Lad os se, hvad der sker efter de næste 200 meter, men jeg tror, det er stor dreng, der kommer til at vende først. I 1.58-51 af Frederik. Super sød. Det ser ud som om det er LF drenge, der har taget spidsen igen her. Men Stol drenge følger trop her. Ja, det er LF drenge, der følger først. Tæt og fuld af Stol drenge, og på bane 6 er det Køge drenge. På at fremrejse umiddelbart efter det her løb. Så drengene selv går for langt væk og fremrejse lige efter. Ja, nu er det LF drenge, der har rykket lidt mere her. Stor drenge er stadigvæk på andenpladsen, men tæt for fuld af bane 6 på Køge. I 3.59, det er efterfulgt af store drenge. Det bliver meget, meget spændende her til et opløb, tror jeg, vi får, men ja, det ser ud som om bane 8 LF drenge, de rykker lidt fra nu her, og på bane 3 har vi Svend drenge, der rykker fra stå lige på tredjepladsen nu. Nu er det på bane 3, Svend drenge, der har rykket fra her. De ligger klar på andenpladsen, men på bane 8 har vi stadigvæk lidt drenge, der er spidsen. Det bliver meget, meget tæt, jeg tror det er stadigvæk bane 8, men meget, meget tæt på fuld af bane nummer
bane nummer 3. Stadigvæk igennem drenge, der er på førstepladsen her. Og på andenpladsen har vi 6 drenge, på tredjepladsen har vi 4 drenge, og på fjerdepladsen har vi 2 drenge. Der sker store forskydninger nu, lad os se, hvad der sker efter. Det mangler lige omkring 225 meter, men alt kan ske i de sidste 200 meter her. Så det sidste hold i vandet her, lad os se, hvordan det forhåbentlig, eller måske ændrer sig, det kan vi se. Ja, det ser ud som om, at der er 4 hold, der ligger rimeligt i ens her, men nu er der en stor drenge med Christian Rasmussen, der er op her. Det ser ud som om, at Christian har tænkt sig at indhente de resterende hold efter de første 100 meter. Det bliver rigtig, rigtig spændende det her, tror jeg. Det er stadig ikke det med de 5 fine drenge, der er i spidsen nu her, men det er virkelig, og kun drenge er klar på vej op her. Ja, det er meget spændende efter 100 meter tilbage, så det er stort set lige, og der er stor drenge fra. Christian Rasmussen prøvede det simpelthen meget fra. Han svømmer meget, meget hurtigt i øjeblikket end de andre. Han svømmer 27-90, de andre ligger svømmer 24, så det ser rigtig, rigtig fint ud af Christian det her. Ja, der er ikke så meget kammer med andenpladsen, der er rigtig noget som om, at Green række på andenpladsen, men der er ingen tvivl om, at stor række løber med en suveræn sejr her i 4x2 bag for herren. Ja, det er også gjort, men suveræn flot svømning her af stor række løber på siden. Rigtig, rigtig fint til at regne, og det er nummer 4 stor række, og det er en suveræn tid under 4. Efterfølgende er det bane glæden, en fri række på 8-11. Tredjepladsen har vi 3 drenge på 8-13-35. Vi skal have drengene klar til præmierejse med sammen. Nej.